Hej, jeg hedder Jens, og jeg har ADHD, og jeg er 16 år gammel, og er pisse irriterende. Det er svært at gå i skole, når man har ADHD. Det er svært. Jeg kan ikke sidde stille. Det kan jeg ikke. Det kommer jeg heller aldrig til. Koncentrationen, den holder ikke mere end et kvarter ad gangen. Hvis der er uro i klassen, så kan jeg ikke koncentrere mig. Så kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Står rundt 0. Jeg har ingen venner. Jeg har ingen venner, fordi de hænger sig i fortiden af alle dem, jeg kender. Jeg har gjort dumme ting. Selvfølgelig, det har alle. Alle har gjort dumme ting. Jeg har bare gjort flere dumme ting. De kan ikke tilgive mig en eller anden sjov grund. Jeg spiller trækversion. Jeg bruger min tid på at slappe af. Fordi det kan jeg ikke i skolen. Jeg kan ikke slappe af i skolen. Der er alt for meget pres. Så jeg kan ikke få lov til at slappe af. Jeg har brug for at koble af, når jeg kommer hjem fra skole. Det er her, hvor jeg kan være mig, når jeg er hjemme. Og jeg er ikke mig, når jeg er i skole. Jeg er en helt anden person. Skoleopgaver. Ja, det er nok noget af det bedste i verden. Jeg laver dem ikke. Jeg er så dårlig til at tage initiativ til ting. Det er bare mig. Jeg kan ikke finde ud af sådan noget. Gruppearbejde, det er nok noget af det, jeg hader allermest, fordi at jeg ikke selv kan finde ud af at tage initiativ til at skulle lave noget i gruppe, og så de andre også dårlige til at sætte mig i gang, ikke? Og så går det jo godt, ikke? Og så er det også bare sjovt at spille dum de gange. Wow. Altså, jeg har det jo med at glemme mine ting ret ofte. Det er bare, ja, det bliver jeg aldrig god til. Jeg er aldrig god til at huske det. Jeg har glemt mine sko i Tyskland. Jeg har glemt mine sko på skolen, og jeg har, altså, det der med sko, det er jeg ikke god til at huske. Det er jeg ikke god til. Jeg er ikke så god til det. Jeg vil ikke passe ind. Jeg gør meget ud af ikke at passe ind, fordi jeg synes, det er alt for kedeligt. Det er nemlig det, der gør os unikke. Det er godt at skille sig ud. Det er dem, der bliver til noget stort. Jeg ved, jeg bliver til noget stort. Ja, når jeg har meget uro i kroppen, ikke, så når jeg er herhjemme, ikke, så kører jeg på løbehjul. Det er afstressende, ja. Det er dejligt at køre på løbehjul. Alle er gode, og der findes ikke dårlige mennesker. Kun gode.